Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som handler om ADHD og autisme. I dag handler den om faktisk om noget, som kan ramme alle mennesker. Og det udspringer af, at jeg lige har haft en snak med en ung pige, som var så ked af det og ikke kunne snakke om det. Hun har oplevet, at det blev flyttet mange gange i kraft af hendes forældres arbejde. Og hun havde oplevet at blive sendt meget tidligt på efterskole, eller skole i hvert fald et andet sted. Igen fordi, at forældrenes arbejde bød, at sådan skulle det være, hvis hun skulle i skole. Og så derudover, så var der vist også noget med en søster, som havde det meget svært, som man var nødt til at tage hensyn til med noget psykisk eller andet. Og den her pige, hun havde jo helt fra, hun var ganske lille, lært, at jeg er ikke vigtig. Min fars job og mors job er vigtige. Og min søsters, at hun har det godt, det er vigtigt. Men mig selv, jeg er ikke vigtig. Og det hjælper ikke noget, at jeg græder. Fordi så bliver mor og far ked af det, fordi de kan jo ikke gøre det anderledes, det er jo deres job. Det hjælper ikke noget, at jeg bliver sur på søster, hun kan jo ikke gøre det anderledes, hun er syg. Og vi skal passe på hende. Og fra helt tidlig barnsben af havde hun lært det her, at putte alt, hvad der hed, det synd for mig ned i maven. Nu var hun voksen, i hvert fald meget ung, men voksen næsten, og kom og sagde, snakkede med mig omkring, jamen, hvad gør jeg så nu? Jeg kan ikke knytte mig til nogen. Jeg kan ikke give mig fuldt ud til en veninde, eller en ven, eller noget. Det går bare kluder, jeg har lyst til at få dem væk. Fordi de går jo nok igen. De svigter mig jo nok, så det er bedre at holde dem væk. Jeg var engang på søskende, sådan Sikons søskendekursus til søskendebørn, hvor søskende havde autisme. Vi var vel 10 søskendebørn afsted, ingen med autisme, men deres søskende og deres forældre. Vi var vel 10 cirka afsted, og af dem var der 8 af dem, som havde diffus mavepine, hovedpine, følte sig forkastet, følte sig ikke god nok, mindre værd osv. Og det var ikke noget, vi forældre ville gøre. Det var ikke noget, vi sådan har tænkt, han skal hjælpe os med at passe brormand eller søster. Der var bare ikke lige så meget tid, så meget overskud, og der manglede også opmærksomhed omkring det at være søskendebarn. Det har jeg holdt en video om for lang tid siden. Men den indre sorg, det efterlader dem med, er det, jeg vil snakke om nu. Jeg sad og snakkede med den her pige, og hver gang jeg sagde, hold da op, hvor det er synd for dig. Nej, de kan ikke gøre for det. Det er jo ikke noget, de har gjort mod mig. Jeg bærer ikke den af eller noget. Der er ikke noget at tilgive eller noget. Hver eneste gang, at det kom tæt på, så skyndte hun sig at lægge det over, fordi hun ville være et godt menneske. På et tidspunkt, så pragede jeg helt ned med stress. Livet var bare for hårdt. Og ligesom den her pige, så har jeg en tendens til at være glad altid. Ser altid det positive, og vi må videre, og jeg tager mig sammen. Jeg kan pive, når jeg bliver gammel, og sove, når jeg bliver gammel, og så videre. Så det var rigtig svært at være braget ned med stress, og så skulle det psykolog. Og en psykolog, som sagde, hvordan går det? Hvordan har du det? Er du ked af det? Fordi jeg kunne ikke håndtere det. Jeg blev ved med at sige, nej, det er jeg ikke. Hun gav mig simpelthen en lektie, som var så svær. Jeg skulle flere gange om dagen æge mig selv på kinden, eller holde mig selv i hånden, eller give mig selv en krammer, eller sådan noget. Mens jeg sagde, hvor er det synd for dig? Hvor er det synd for dig, at dit liv er hårdt? Hvor er det synd for dig, at dit arbejdsliv er hårdt, dit familieliv med de børn, du har, og de opgaver på dig som mor, hvor er det synd for dig. Jeg var ved at kaste op i starten. Det føltes så akavet. Men hen ad vejen, så lærte jeg faktisk at græde. Og før at jeg lærte at græde, var der bare ikke den lægedom til min indre psyke, min indre sorg. Så denne her video skal være for at anerkende alle jer, som er ked af det, og hjælpe jer til at anerkende jer selv. Fordi at bære på sådan en sorg med, at jeg har svigtet, de så mig ikke. Og det kan både være den med diagnoser, det kan også være søskende, det kan også være forældrene, det kan faktisk være alle mennesker. Men den er vigtig. Det er vigtigt, at den bliver løst. Det er vigtigt, at den bliver set og hørt. Så hør sorgen, og hjælp dem, du kender, til, at de kan høre deres sorg.